Jeg har valgt stykket på side 20-22 og stykket på side 90. Og på side 20-22, det er der, hvor kong Ødipus han bandlyser Laios' morter. Og Laios han var Thebens tidligere konge. På side 90 er det så der, hvor det går op for Ødipus, at det faktisk er ham selv, der har dræbt Laios, og Laios er så også hans egen far. Kong Ødipus bliver derfor altså konge i Theben, efter han så har dræbt den tidligere konge, og han gifter sig med sin mor Iokaste, som så også var dronningen, og han får 4 børn med hende, 2 drenge og 2 piger. Ødipus tror lidt, han er bedrevidende, ved mere end guderne. Han tror lidt, han er sådan uovervindelig og er den bedste. Men derudover er han så også en konge, som tænker på folket, fordi han gerne vil finde Laios' morter, og så er Ødipus' skæbne, den er også fastslået. Det græske teater, hvor Ødipus og andre tragedier også har udspillet sig, det var rundt og udendørs, og selvom der ikke blev anvendt nogen mikrofoner, så som tilskuer på bagerste række, kunne man stadig godt høre, hvad der blev sagt. Der hvor tilskuerne de sad, det blev kaldt teatron, og orkestraret, som er den runde plads i midten, som ses på tegningen, det var så den centrale plads, hvor at koret de dansede og sang, og det var også der, hvor at hele stykket det udspillede sig. Skenen, som ligger bag orkestraret, det blev brugt som omklædningsrum, eller lidt ligesom et bagtæppe med primitive kulisser. Alle tragedier de var opbygget ens, og derfor er Ødipus' opbygning således. Den starter med prologos, og det er hvor at der er en mand, der træder ind, og publikum de bliver sådan orienteret om handlingens udgangspunkt. De bliver altså sat ind i tid, sted og personer, og også temaet. I Ødipus det er det fra side 8 til 15. Pardos, det er der, hvor koret de træder ind, som man også kan se, står på tegningen, og det er så fra side 16 til 19. Så kommer der de her episoder, hvor skuespillet det udspiller sig, og det kaldes episodion, og den første det er fra side 20 til 34 i Ødipus. Så er der kor ståsang, som kaldes Stastismon, og det er den første, den er så fra side 34 til 37. Herefter skiftes der så mellem de to, og Ødipus det slutter ved 5. episodion og 4. Stasimon. Derefter så kommer der en kosmos, som er en vekselsang, og det er så fra side 97 til 101. Og så slutter hele Ødipus og andre tragedier også af med Exidos, hvor koret så går ud, og det er så på side 110. Tragedierne de har 3 kendetegn. De foregår som altid i en fjern fortid, omhandler altid konger, dronninger og kongesønner, og den ender altid blodigt. Så vil jeg gerne fortælle lidt om hybris og nemesis, menneskeverden og gudverden, den tragiske ironi i tragedien og peripeti. Hele Ødipus' liv, det er hybris, men det kommer især til udtryk i hans tale på side 20-22, fordi han er overmodig, altså Ate. Ate opstår, når man tror, at man er på lige fod med guderne, hvilket man som menneske jo ikke er. Følgerne af hybris, det er altså nemesis, som er en straf, man får, når man er overmodig og trodser guderne. Grunden til, at Ødipus tror, han kan trodse guderne, det er fordi, at han ikke kender til gudernes plan, fordi man havde i den tid ikke længere adgang til dem. Man kunne kun få adgang til guderne via oraklet og profeter. Ødipus er altså i menneskeverdenen, som er den synligheden verden, men den virkelige verden er gudernes verden, hvor alt er sandhed eller usandt. I sin tale på side 20-22 fortæller Ødipus jo, at ham som har dræbt Thebens tidligere konge Laios, han skal bandlyses og forvises fra landet. Det der er jo tragisk ironi, fordi at han finder ud af, at det så er ham selv, som har været med til, eller som har dræbt sin far. Og det går så op for ham på side 90, og det er så det, man kalder peripeti.
Temaerne i Sofokles' tragedier var tit forholdet mellem mennesker og guder, og så også at mennesket de troede, at de kunne styre alt, også deres eget liv, men det kunne de ikke, og det indså de oftest først for sent. Det ses så også i Kong Ødipus. Men jeg vil sige, at hovedtemaet i Kong Ødipus, det er nok skæbnen. Altså spørgsmålet, om man kan overvinde og ændre sin skæbne. For kan man det? Ødipus han prøver nemlig at ændre sin skæbne, efter han har været op hos oraklet for at vide, at han skal dræbe sin egen, eller han dræber sin egen far og får børn med sin egen mor. Han flygter jo nemlig fra sine forældre i Korinth og flytter til Theben, hvor han så bliver konge, uvidende om, at han lige har dræbt sin egen far på vejen, og gifter sig med sin mor. Altså kan man undgå skæbnen, selvom den er bestemt af guderne? Personligt så tror jeg ikke, at Ødipus han ville kunne ændre sin skæbne. Han begår så også hybris, når han tror, at han kan undgå sin skæbne, som guderne har fastlagt for ham. Han bliver så derfor straffet med Nemesis, da han finder ud af, at han så har haft sex med sin mor og dræbt sin far. Og han ender altså med at prikke sin øjne ud med nogle brocher, som man finder på Iokastes klæder. Et andet tema i tragedien, det kunne også være magtforhold. Altså det magtforhold, der er mellem guderne og mennesket. Ødipus han prøver nemlig at tage magten fra guderne, da han prøver at bekæmpe sin egen skæbne. Men ligegyldigt hvad, så er det simpelthen guderne, som har magt. Sofokles, som har skrevet tragedien, han er en konservativ demokrat, og han er derfor meget skeptisk over for de nye tanker og strømninger. Der var mange, som var begyndt at forlade de gamle traditioner, og det kunne Sofokles ikke lide. Det var altså ikke længere moral og lov, som var det vigtigste, som guderne stod for. Det var nu den menneskeskabte virkelighed, som var baseret på menneskets egen intelligens. Sofokles var den holdning, at mennesket altså ikke var så klogt, som du troede, og ligesom Ødipus troede, at de vidste alt. I bund og grund var mennesket magtesløs. Han synes altså, at der var for lidt respekt for guderne, og at man skulle have mere respekt for dem, og man skulle ikke tro, at man var lige så magtfuld som dem. I det her menneskeskabte samfund, så er det så her, at sofisterne kommer ind i billedet. Sofisterne, de var retorikere og kloge mænd, som rejste rundt og mod betaling underviste folk, så de kom op på et højere niveau end andre. Og det gjorde, at de rige dele af befolkningen, de var klogere end de fattige. Så de kunne altså lære at overtale andre, og ham, som var stærkest i retorikken, han kunne også overtale folk til at have netop ligesom have den samme mening, som han har. Og det er dårligt for demokratiske styre, fordi det er bygget op om, at alle har deres egne holdninger. Så derfor, hvis en eller få personer, som har en god overtalelsesevne, så kan det altså gå for at være demokrati til enten oligarki eller tyranni, og det var Sofokles meget imod. I nutidens politik har medierne en meget stor indflydelse på politikernes beslutninger og hvor deres fokus ligger. Når medierne bringer et emne op i offentligheden, er politikerne tvunget til at have en holdning til emnet. Da medierne har en stor indflydelse på hvilke partier, der er populære, vil nogen tage mediernes synsvinkel på emnet. Det gør, at medierne ligesom de retorikere i det antikke Grækenland.